Distriktspsykiatrien i Ishøj har fået flere kvadratmeter at råde over, og det hele blev fejret ved en festlig indvielse. Og så vil jeg gerne på Ishøj Kommunes vegne overlade de sidste lokaliteter til fællesskabet her. Og det er jo en fornøjelse at kunne sige, at det skal så bruges til Distriktspsykiatrisk Center for Ishøj og Vandensbæk. Det var i forbindelse med vores tidligere lejemål, længere ned ad gangen, det nye, hvor det i slutningen af 2000 blev muligt at udvide lokaliteterne. Og efter nogle diskussion lidt frem og tilbage om, hvad det skulle bruges til, var der sådan set ikke så mange, der var i tvivl om, at det bedste ville være at udvide lokaliteterne i Distriktspsykiatrisk Center, som havde en stor del i forvejen, og så gøre det til en stor fælles fløj. Ombygningen betød blandt andet, at behandlingsdelen flyttede ned i den nye del af etagen, som blev ombygget til formålet og fik sin egen indgang, således at brugerne kan komme i behandlingsdelen uden at skulle passere gennem aktivitetsdelen og omvendt. Det har stor betydning for det miljø, der er her i Psykiatrisk Center. Og det er også blevet muligt at indrette en information i behandlingsdelen samt et samtalerum i aktivitetsdelen, således at der er mulighed for at sætte sig i en rum med udadreagerende brugere for eksempel. Nu skulle jeg jo finde en gave. Og jeg sagde, at vi må have et billede. Og der var mange, der fandt, hvad skal det være for et billede? Skal det være sådan en helt abstrakt kunst? Var der så nogen, der sagde, nej, måske ikke helt, men derhen i den retning. Det er så blevet til det billede, som jeg håber, I kan finde en plads til. Jeg er sikker på de nye vægge eller andre steder. De to dele af centret må så finde ud af, om man i almindelighed kan finde ud af, hvor det skal hænge, men det er jeg helt sikker på at lykkes. Men det, der fascinerer mig også her, det er, at det er et pænt og roligt billede, og så er det malet af en i hvert fald, der har et berømt navn, nemlig Krøyer. Men det er ikke den Krøyer. Men også blandt moderne kunstnere findes der en mand, der hedder Tom Krøyer. Han er født i 1942 i øvrigt. Men jeg håber, at disse farver, jeg synes selv, de er lidt rolige. Det er livsglade i hvert fald. Det er livsglade motiver. Og så kan man ellers få ud af det, hvad man har lyst til. Dem vil jeg overlade som kommunens gave til centret. Og så håber jeg, at I vil studere billedet. Og jeg vil sige, det er en fornøjelse at kunne være med til denne her udvidelse og denne her åbning af dette center. Tak for det. Lalle Ditlev, du er formand for kontaktudvalget for stedet her, eller for Ishøj Kommune, og har derved egentlig kontakten til stedet her. Det er flere kommuner og amter, der arbejder sammen om centret her. Er det ikke en lidt vanskelig opgave? Nej, det har faktisk været en meget spændende opgave, fordi Vandensbæk meldte så hurtigt på, da vi tog kontakten til dem, så det hedder Vandensbæk Kommune, Ishøj Kommune og Københavns Amt. Nej, jeg synes faktisk, det har været en god udfordring, og det har vist sig, at det samarbejde fungerer helt perfekt. Så det, der så har været fint ved det her oppe, har så også været, at vi har fastholdt at have behandlingsdelen og aktivitetsdelen i et og samme hus. Nogle kommuner vælger at dele det hver for sig, men her har vi erfaring for, at det er rigtig godt. Aktivitetsdelens medarbejdere kan ved at samarbejde lidt med behandlingsdelens medarbejdere, få en færre dag, hvad er det for nogle mennesker, der kommer ind her, og så kan man arbejde ud fra det. Så det har været meget spændende. Den oprindelige idé med disse distrikt, det er meget svært ord, distriktspsykiatriske centre, var jo egentlig at droppe de store centrale steder, og så lægge nogle steder ude i lokalsamfundet, hvor der er behov for det. Men kan vi nu sikre, at I får fat i, eller stedet får fat i dem, der har behov for sådan et sted her? Det er selvfølgelig altid vanskeligt at sige, om vi får fat i alle, men der er jo et godt samarbejde med Glostrup Hospital, hvor at alle Ishøj-borgere bliver indlagt i en bestemt afdeling sammen med Vandensbæks borgere. Og der foregår jo et godt stykke arbejde der. Når folk kommer ind, bliver det henvist til vores behandlingsdel og så videre til aktivitetsdelen. Så der fanger man mange. Lægerne er også blevet meget opmærksomme på, at vi har det. Ting tager jo tid.
indtil man begynder at finde ud af, at vi har faktisk noget i Ishøj Kommune, som er rigtig godt. Men om man får fat i alle, er jo svært at sige, men mange ved godt, det er der, og man kan også godt gå herop anonymt i første omgang, så skal man selvfølgelig bagefter have en henvendelse fra sin læge. Men det, at man lukker op og sender folk hjem og siger, når du overhovedet kan klare dig lidt, så hører du altså ikke til på et hospital. Du har det meget bedre derhjemme, vi har altså en masse aktiviteter og faciliteter, du kan trække på. Det er bedre for borgeren, det er bedre for kommunen, og det er meget bedre for familien. Så på den måde er det meget fint. Erling, det er dig, der er leder af distriktspsykiatrisk center her. Hvad er det, I kan tilbyde? Jamen, det er det, men jeg er leder af den kommunale del af centret. Og det består af både et amtslig og et kommunal del, og der er der altså den kommunale, jeg er leder for. Vi kan tilbyde i dagcenteret, og kan vi tilbyde en mængde forskellige aktiviteter. Værkstedsaktiviteter. Undervisning kører vi meget med, for eksempel. Træning ude i personlige færdigheder arbejder vi meget med. Gruppearbejder af forskellige art. Udendørs aktiviteter, gymnastik, sport, svømning, ferieture, ture ud af huset. Så det hvor meget levner I tilbage til den amtslige del, eller rettere sagt, hvordan skelner I mellem den kommunale del og den amtslige del? Jamen, vi har jo et meget tæt samarbejde. Men den amtslige del tager sig af det behandlingsmæssige. De tager sig af samtaler, psykologsamtaler. Visitation er en stor del af deres arbejde. Første gang vi møder nye brugere her i centret, bliver de visiteret, og det er behandlerdelen, der tager sig af det. Medicinuddeling. Også hjælp på en masse ting. De går hjem, for eksempel. De går hjem til brugerne, medicinerer dem der, dem der ikke kan komme her. Men vi overlapper meget. Vi har et meget, meget tæt samarbejde over dagen. Fordi dem, vi har her i centret tilknyttet, vi har cirka 80 tilknyttet i dagcentret her, de er jo også i behandlerdelen. Så dørene imellem de to afdelinger er jo åbne hele tiden. Så det er svært at skelne nogle gange. De mennesker, der kommer her, går de bare herop, eller skal de henvises for at kunne komme her og benytte sig af det, I kan tilbyde? Nej, man skal visiteres. Og det betyder? Det betyder, at man skal have en diagnose, som er den målgruppe, vi tager os af. Og man bliver henvist fra Glostrup, for eksempel Nordvang, eller speciallæge, eller egen læge, eller socialforvaltning kan det være. Så har vi åben torsdag eftermiddag kl. 3. Der er der åben hus, kan man sige. Der kan man komme op anonymt og fremlægge de problemer, man måske synes, man har. Og der kan man så blive vurderet, om man hører til eller ikke til. Gør man så det, så får man en egentlig tid. Så vi visiterer, eller vi henviser til os selv, kan man sige, sådan en dag. Alle borgere i Ishøj og Vandensbæk kan benytte sig af den lejlighed, den mulighed. Og nu har I så indvidet udvidelsen, kan man sige, af centret her. Hvor meget større er I blevet, og hvad kan I så yde mere? Man kan sige, at det var nogle mangler, vi havde. Det var nogle behov, vi ikke havde kunnet klare inde i de rammer, vi havde før. Men vi kan nok ikke udvide mere, end vi gør rent patientmæssigt eller brugermæssigt. Vi har vel måske noget omkring 130 indskrevne i det hele, hvor de 80 er i dagcentret, og andre er ambulante. Men mere kan vi nok ikke med den personaledækning, vi har, klare. Det kan vi ikke. Men tidligere havde vi nogle mangler. Vi har jo undervisning her af forskellige art. Det kan være dansk, tysk osv. Vi har et samarbejde med amtets specialundervisning, kompenserende specialundervisning. Og der manglede vi for eksempel et lokale til undervisning. Vi havde ikke et samtale-lokale, hvor hvis nogle brugere har det dårligt, eller der er et eller andet specielt, de ønsker at tale om, der manglede vi faktisk et samtalerum. En anden væsentlig ting er, at nu har vi fået indgang i to steder, sådan at behandlerdelen, der kan man komme ambulant, uden at skal gå igennem hele dagcentret her. Og det er temmelig væsentligt for os, der er her. For brugerne, der er her. Anonymiteten i at være her. Så det er en væsentlig del af det, faktisk. Og så mere plads i det hele taget. Personalet i den kommunale del havde ikke et rum at være i, et kontor og kunne skrive de ting, de skal i. Journaler og så videre. Men har I en størrelse nu, så I kan dække det faktiske behov, der er for jer? Ja, det er med den målgruppe, vi har nu.
Der kan vi faktisk. Det passer meget godt. Tallene på indskrivningen har ligget nogenlunde konstant de sidste 2 år. Så det ligner det, at vi kan. Så det håber vi. Hvis ikke vi skal udvide vores målgruppe i hvert fald, så kan vi godt.